Der er mange steder at hente hjælp, når menighedsrådet skal bygge eller istandsætte. Det vigtigste at vide er, at man ikke kan gå direkte fra idé til udførelse. Brug stifterne, jeres lokale provsti og folkekirkens forskellige konsulenttjenester til at få afbrudt jeres idé, få styr på økonomi og finansiering og til at tilrettelægge en realistisk og økonomisk forsvarlig proces. Byggestyring af større arbejder skal altid varetages af en kirkekyndig arkitekt. Stifterne kan hjælpe med at vurdere, om arkitektbistand er nødvendig. Nu gennemgår vi de enkelte trin i en typisk byggesag, hvor stiftsøvrigheden er godkendende myndighed. Der kan selvfølgelig være variationer fra sag til sag, ligesom ekspeditionstiden også kan variere. Menighedsrådet får en idé og beskriver den. Menighedsrådet laver en behovsanalyse. Hvad er behovet og hvad er formålet? Hvorfor skal arbejdet laves? Er det f.eks. en synsudsat opgave fra det seneste prostesyn? Søg viden internt i Folkekirken, før I henvender jer til en arkitekt. Hvad er tilladt? Hvad har andre gjort? Få vejledning i stiftet og kom eventuelt med på den næste konsulentrunde, hvor jeres idé kan præsenteres for folkekirkens konsulenter. Det næste, der skal ske, er, at der skal udfærdiges et byggeprogram. Byggeprogrammet er en beskrivelse af byggeopgavens forudsætninger. For eksempel, at det er en synsudsat opgave. Menighedsrådets krav og ønsker til byggeriets omfang, funktion, arkitektur, teknisk og miljømæssig kvalitet, drift og vedligehold byggeopgavens økonomiske forudsætninger, hvad har menighedsrådet selv og skal der optages lån, tidsplanen, byggeprogrammet opstilles af menighedsrådet. Prostiudvalget tager stilling til byggeprogrammet og bevilger pengene til udarbejdelse af et ideoplæg. Menighedsrådet får en kirkekyndig arkitekt til at udarbejde et ideoplæg med et groft økonomisk overslag på projektet. Provstiudvalget tager stilling til det økonomiske overslag og idéoplægget. Arkitekten udarbejder et forprojekt. Forprojektet er en detaljeret beskrivelse af projektet, både hvad angår kvalitet og omfang. Forprojektet er sammen med finansieringsplanen grundlag for den myndighedsbehandling, der sker i provstiudvalget og stiftsøvrigheden. Provstiudvalget behandler forprojektet og finansieringsplanen. De godkender finansieringsplanen og sender selve projektansøgningen videre til stiftet. Stiftet sagsbehandler ansøgningen og foretager de nødvendige høringer af f.eks. den kongelige bygningsinspektør og Nationalmuseet. Arkitekten udarbejder på baggrund af stiftets sagsbehandling og de indkommende høringssvar hovedprojektet. Hovedprojektet fastlægger byggeopgaven entydigt og med en sådan detaljeringsgrad, at projektmaterialet kan danne grundlag for en endelig offentlig myndighedsgodkendelse og at byggeriet kan gennemføres. Hovedprojektet består af hovedtegninger, oversigtstegninger, bygningsdelstegninger, detaljtegninger. Det er detaljerede beskrivelser, der redegør for krav til materialer og udførelse. Udbudsmaterialet laves ofte af arkitekten i denne fase. Stiftsøvrigheden godkender hovedprojektet og kommer med bemærkninger til den rådgivningsaftale, der indgås med arkitekten. Menighedsrådet kan nu sammen med arkitekten sende projektet i udbud og herefter vælge håndværkere efter de regler, der gælder for offentligt udbud. Byggeriet eller istandsættelsen kan begynde, eventuelt med bistand fra en bygherrerådgiver, der styrer byggeriet på vegne af Menighedsrådet.